Velkommen til OKScales podcast, hvordan vi dykker ned i marketing og iværksætteri, hvor du måske kan få nogle rigtig gode input eller inspiration forretningsmæssigt. Mit navn er Addis, og til daglig driver jeg OKScales sammen med min partner Silas, som egentlig er en Shopify-partner, hvordan vi hjælper Shopify-brands med netop branding og vækst. Jeg vil gøre mit bedste for at invitere spændende gæster ind, hvor vi ligesom kan høre på deres erfaringer, tips og eventuelle strategier til, hvordan man kan blive bedre som iværksætter, eventuelt starte som iværksætter. Så uanset om du er helt ny i gamet, eller måske en erfaren virksomhedsejer, så den her podcast måske er noget for dig. Ellers så tænker jeg, at du skal følge med på de sociale medier, og især min LinkedIn-profil, fordi der deler jeg en masse i forhold til marketing osv. Men ellers så tænker jeg bare, at vi skal komme i gang. Og i dag der har jeg Kasper på besøg. Så Kasper, vil du fortælle lidt om hvem du er og hvad du laver? Ja, meget gerne. Jamen, mit navn det er som sagt Kasper, og jeg tror måske efterhånden, så jeg godt tillade mig at kalde mig selv for en iværksætter. Jeg har været selvstændig i nu 11 år med forskellige koncepter, og det kan vi også snakke en lille smule om, hvis det er det, vi vinder over i forhold til marketingdelen i hvert fald. Men jeg har både solgt smykker på nettet, som var min første virksomhed, fordi min far han var guldsmed. Jeg har haft et marketingbureau, som vi tog fra 2 til 20 mennesker, før jeg solgte mine ejerandele, og det var fordi jeg blev far på det tidspunkt og opdagede det der med at bygge stort bureau og arbejde mange timer, som man ofte gør i bureaubranchen. Det var ikke lige det, jeg skulle på det tidspunkt i hvert fald. Og så valgte jeg efterfølgende ligesom at finde kærlighed i kursusbranchen. Så i dag der driver jeg et online-kursus, hvor jeg egentlig hjælper coaches og konsulenter og terapeuter og lignende solselvstændige med at begynde at sælge deres viden online. Det vil sige, at vi træner dem ligesom i marketing og kommunikation og meget andet. Så har jeg også ved siden af det en softwarevirksomhed, der hedder Captino, som I også kender en lille smule til, som rent faktisk hjælper folk med at bygge de her såkaldte funnels. Og så er jeg også investor eller medejer af et videobureau her fra byen af. Så det er sådan kort opsummeret af det. Og så privat, så har jeg nu 3 børn, så den ene blev til 3 lidt pludselig, og har også min dejlige kæreste derhjemme i vores hus i Bramming. Okay, spændende. Ja. Der er gang i møllerne, kan man sige. Der er lidt af hvert. Og hvis man spørger, hvad der er hårdest, om det er at starte virksomhed, eller om det er at drive en familie med 3 børn, så er det nok sådan 50-50, vil jeg sige. Ja. Okay. Jamen, jeg glæder mig sgu egentlig også til at få børn, så udfordringer, det kan jeg godt lide. Ja. Altså, hvordan startede du egentlig med at være selvstændig? Hvad var det, der sådan var dit drive i forhold til det? Og er der måske nogle udfordringer, du har mødt på vejen? Og hvordan har du så, overvundet de her udfordringer? Ja, altså jeg tror for mig, det lagde aldrig i kortene for mig, at jeg skulle være selvstændig. Det var ikke sådan noget, hvor jeg bare sådan tænkte, at jeg altid skulle være det. Jeg troede, jeg skulle være selvstændig, da jeg gik i folkeskolen, indtil min studievejleder sagde, at det var klogere for mig at blive revisor eller andet, og så droppede jeg ligesom den idé. Og så da jeg var færdig på handelsskolen, så vidste jeg ikke, hvad jeg skulle lave. Og så var jeg lidt heldig, at min far han nok skubbede mig ud i iværksætteri, fordi at jeg kunne ikke finde noget job, da jeg var færdig på handelsskolen. Og så kom min far med den idé, skulle vi ikke lave noget sammen? For han havde den idé, om vi kunne begynde at sælge smykker på nettet, og jeg vidste ikke noget omkring smykker eller nettet. Så jeg tænkte, okay, jeg kan da prøve at lære noget. Og så valgte min far faktisk at investere i min første virksomhed, hvis man kan sige sådan. Han finansierede ligesom gildet, og så kunne jeg gå i gang med min første virksomhed, Karl 24. Og det var tilbage i 2013, det her. Så jeg tror, altså hvis der er noget, jeg virkelig er taknemmelig for ved min far, så var det, at han skubbede mig ud i iværksætteri. Fordi hvis jeg ikke havde startet den første virksomhed, og ikke havde fået en lille smule succes med det, så havde jeg ikke turde starte den næste virksomhed, og den næste, som ligesom er blevet min levevej. Så det var sådan lidt det projekt, der egentlig tændte ilden, eller hvad man skal sige, ja. Som ligesom gjorde, at du fik øjnene op for iværksætterverdenen, og egentlig godt kunne lide det. Ja, lige præcis. Altså jeg tror måske, det lagde ikke i kort, når jeg skulle være iværksætter. Altså jeg var typen i handelsskolen, jeg kom ud med det laveste snit næsten i min klasse. Okay. Jeg var ikke typen, der var god i skolen, eller god boglig eller noget, så der var ikke noget, jeg sådan rigtig var god til. Så det der med at have en far, der siger, jamen her er 50.000 kroner, vi starter det her selskab sammen, jeg tror på dig, søn. Altså det at få det pres på sig selv, det gjorde, at du var tvunget til at være god til ting lige pludselig, og det gjorde bare, at da jeg begyndte at få tingene til at virke, og fik de første ordre, og tingene begyndte at køre, altså det var en fed oplevelse. Og så opdagede jeg undervejs, at smykker faktisk ikke interesserede mig. Altså jeg synes, det var sjovt at markedsføre dem, men jeg synes, det var sjovt at sidde og købe ind og finde den rigtige ring og størrelse og sådan nogle ting der. Og så var jeg tænkt, okay, jamen, kan jeg ikke bare begynde at markedsføre for virksomheder i stedet for? Nu har jeg gjort det på min egen webshop. Jeg har bevist, at jeg kunne bygge min egen webshop til en okay størrelse. Lad mig prøve at gøre det for andre også. Og så begyndte jeg et marketingbureau bagefter. Okay. Og så er det jo ligesom bare gået slag i slag, at hvad jeg havde lyst til, startede jeg op, og hvad jeg ikke havde lyst til, det solgte jeg fra. Så jeg solgte Karl 24 fra min smykkewebshop efter nogle år, fordi det var ikke spændende mere. Så havde jeg mit bureau, og så solgte jeg det fra, og så er jeg ligesom hele tiden bygget nye projekter, kan man sige. Okay, og så nu har du ligesom fundet din vej, eller hvad man skal sige, og det er simpelthen at lære andre soloselvstændige, hvordan de ligesom også kan opbygge en forretning, blandt andet igennem kurser. Ja, altså jeg tror, min oprindelige idé var egentlig bare at hjælpe iværksættere, for jeg elsker
Min mor, hun er skolelærer, og min far er selvstændig, så jeg plejer at sige, at jeg kan godt lide at undervise, men jeg vil også være selvstændig. Så jeg har ligesom den der, hvad kan man sige, ting fra dem begge to et eller andet sted. Og jeg tror på den måde, at, hvad kan man sige, at for mig så lige nu i hvert fald er det ideelt at undervise, og også fordi, at det er en forretningsmodel, hvor jeg kan tillade mig at tjene ret mange penge, uden at bruge enormt meget tid. Og det er også ideelt, når jeg har små børn på nuværende tidspunkt og andet. Så det kan jo være om 5 år, så er min livssituation anderledes. Så noget andet, jeg gerne vil, men lige nu er jeg enormt glad for det, jeg laver. Okay, jamen det er jo godt at høre, kan man sige. Er der specielt, eller du ved, er der en ting, som du specielt er rigtig meget stolt af, og er der måske også en fejltagelse, som du egentlig er glad for skete, som du ligesom har lært rigtig meget af? Ja, hvis vi starter med den sidste først, altså jeg har altid sagt, og det her det kommer nok til at fortsætte med at være den største fejl, jeg nogensinde har lavet. Den største fejl, jeg nogensinde lavede, det var, at de første 5-6 år som selvstændig, der troede jeg, at det var, at man skulle være self-made. Altså jeg troede, at det var klogt at gøre alting selv, og lære alting selv, og lave alle fejlene selv. Og det betyder, at hvis jeg kigger min rejse igennem de der 5-6 år til at starte med i hvert fald, jeg lavede så mange fejl, altså helt banale fejl, sådan noget som at glemme at indberette det rigtige tal på moms, og du ved sådan nogle ting, fordi jeg tænkte, jeg skal klare alting selv. Jeg vil hellere klare det selv, i stedet for at få hjælp fra nogen, der vidste bedre. Og på samme tid, de 5-6 år, der så jeg jo folk, jeg var i netværk med, og folk, som var ligeværdige med mig, de overhældede mig alle sammen. Og jeg var hele tiden, hvordan gør I det? Altså, hvordan kan de gøre det så meget hurtigere? Og så er jeg så opdaget på bagkant, jamen det er jo fordi, de var gode til at få bestyrelser, eller advisory boards ind, eller mentorer ind hele tiden, der lærte dem at gøre tingene hurtigere. Og hvis jeg kunne gøre noget om, så var det at gå tilbage og sige til Kasper, da han var 19 år og startede sin første virksomhed, så var det at sige, altså start med at investere tid eller penge eller ressourcer i at få noget hjælp til nogen, der har gjort det før, for det går så meget hurtigere. Og det er også det, man kan se i dag med mange mennesker, der lykkes på rekordtid. Det er jo fordi, de får hjælp fra nogen, der har gjort det før, og så går det bare så meget stærkere. Så det er nok min største fejl, jeg ville ønske, jeg havde lært af. Der har jeg faktisk også lige noget, jeg vil tilføje. Altså nu er jeg jo også iværksætter og har OKScale sammen med min partner Silas. Og noget jeg også har lært, vi har været i gang i snart 2 år, men noget jeg også har lært, det er virkelig at trække på ens netværk, altså i forhold til at få noget viden, noget indsigt i nogle forskellige ting, fordi at, som du selv sagde også, altså det er svært at være alle steder på én gang, så hellere få den viden til sig, fordi så lærer man lige pludselig meget bedre. Lige præcis. Ikke nødvendigvis hurtigere, men meget bedre også. Fuldstændig enig. Så man ligesom får det lært. Ja. Så, ja. Og nu er du kun i gang i 2 år, så jeg er glad for, at du allerede forstår det, fordi det tog mig 6 år at begynde at forstå de ting der, men det er så vigtigt. Og så tror jeg, hvis jeg skal kigge på noget, jeg sådan er stolt af, altså jeg synes, jeg har mange momenter, jeg virkelig er stolt af i min rejse. Altså selvfølgelig så skal jeg jo som far sige, og det mener jeg også dybt fra det inderste af mit hjerte, at det at blive far, altså det slår jo ingenting, og få børn og den slags ting. Så det er jo de private ting, der ligesom fylder mest. Men skal vi tage min karriere, så tror jeg, et stort moment for mig, det var for 1,5 år siden, hvor jeg var på scenen i USA til sådan en stor konference, fordi vi vandt den her Two Comma Club Awards. Det er sådan en meget ikonisk amerikansk award, hvor vi er de 3. danskere, der har vundet den. Og det, der var stort ved det var, at der er en amerikaner, der hedder Russell Brunson, hvor hvis man er inden for markedsføring, så burde man følge ham, eller vide, hvem han er i hvert fald. Men det var ham, der overrakte awarden, og give ham hånden og sige tak for al den inspiration og læring, han har givet ud. Det var et stort moment for mig. Men jeg synes, der er mange ting, man kan pege på også. Jeg kan godt huske, i 2015, der var også et skelsættende moment for mig. På det tidspunkt, der var jeg lige droppet ud af universitetet, og det skal man aldrig gøre, særligt ikke, når man har en mor, der er skoleleder, for hun går meget op i, vi skal have de lange uddannelser hos os. Så jeg droppede jo ud, og de næste 3 måneder snakkede jeg ikke så meget med mine forældre. De var meget bekymrede for mig, men de var også lidt sådan, der var på glat is. Og så var der et awardshow i Kolding, hvor man skulle kåre årets iværksætter. Og jeg havde inviteret dem over, og det var første gang, vi så hinanden i 3 måneder. Der var stadig sådan lidt, de var ikke helt glade for min beslutning om at droppe ud af universitetet. Der var lidt pressestemning. Der var lidt pressestemning. Men så var der den her pris, der hed Årets iværksætter, og jeg havde på ingen måde regnet med, at jeg ville vinde. Jeg var nomineret, og jeg troede, det var sådan en hyldest til, at jeg havde gjort noget for byen, men jeg vidste ikke, at det var så godt. Men så vandt jeg prisen foran mine forældre, og ligesom kunne vise dem, det her det er den rette vej for mig, og de begyndte at tro på mig igen. Og det var også et fedt moment for mig at have med. Så der er flere ting sådan undervejs, men de 2 ting står nok klarest lige nu. Okay, jamen det lyder da også mega spændende. Det så sådan, da jeg startede min iværksætterrejse, der var mine forældre, de var også sådan lidt... jeg skulle først færdiggøre min bachelor, fordi jeg var i gang med at tage en professionsbachelor i Kolding, faktisk, på IBA. Ja. En bachelor i e-handel, hedder den. Fedt. Og den ville de sådan gerne have, at det skulle jeg simpelthen færdiggøre først, fordi hvis det nu gik helt galt med alt det, jeg nu har planlagt i forhold til iværksætteri, at jeg altid lige har noget at falde tilbage på. Ja. Men jeg færdiggjorde min bachelor, og jeg gik all in på OKScale, og nu
får jeg al støtte. Altså det er så nice også at have dem med, for det er jo også en del af rejsen, kan man sige. Jamen altså, jeg tror, hvis man kan tage en læring mere, som jeg nok ville ønske, jeg også har lært før, så er det at få baglandet med fra start af, altså at familie og kæreste og venner, at de ligesom er med på, at det der skal ske. Det gør så meget. Altså jeg tror måske på et tidspunkt var jeg et sted, hvor både min kæreste og min familie lidt modarbejdede mig, og det var fordi, at jeg var egoistisk i min valg, at jeg tog jo valgene på baggrund af, hvad jeg gerne ville, og ikke fik dem med, eller fik informeret dem i hvert fald, og der tror jeg 100%, at man skal have baglandet med fra start af, ja. Nu sagde du jo, at du bruger, altså lige nu der fokuserer du på at hjælpe andre små selvstændige. Kan du måske fortælle lidt om, hvad de typiske udfordringer er, som de står overfor, og hvordan de eventuelt kan takles? Ja, altså den største udfordring, som de selvstændige, vi hjælper, altid har, det er, at næsten alle mennesker, der starter op som selvstændige, de starter op som selvstændige, fordi de har en passion for deres håndværk. Altså det vil sige, hvis du nu er konsulent inden for webshops, så fordi du elsker at lave webshops, eller hvis du er terapeut inden for lad os sige psykoterapeut, så fordi du elsker det psykologiske og hjælpe dine kunder. Men der er meget få, der starter op som selvstændige, fordi de elsker markedsføring. Og det er der, hvor vi går ind og hjælper dem. Så det vi ligesom har været rigtig gode til, og som vi ligesom er også nok blandt de førende efterhånden i Danmark i, det er ligesom, at vi har lavet et kurs, hvor vi virkelig koger det ned for dem. Altså hvad er det, du skal kunne mestre rent markedsføringsmæssigt, for at det rent faktisk virker for dig. Og det er ikke det, du lærer i afsætning på handelsskolen. Det er ikke sådan noget SWOT-analyse og de 4 P'er, eller hvad det nu ellers hedder. Nej, altså det er konkrete strategier, som de kan implementere relativt hurtigt, og som de også kan få til at virke for sig selv. Så jeg tror, at dem vi hjælper i hvert fald, det er altid markedsføringsudfordringen, der er. Og jeg tror, at grunden til, at mange har svært ved det, det er fordi mange er alt for faglige. Altså igen, at mange af os, vi elsker vores faglighed og snakke omkring det nørderi, der sker i vores branche. Problemet er bare, at kunden forstår det ikke. Så det vi lærer dem, det er ligesom at kommunikere det, som de kan, så kunden forstår det. Og så rent faktisk komme ud med de budskaber online. Okay, så det er egentlig at kombinere deres kompetencer sammen med markedsføring. Og strategien er ligesom, hvordan man egentlig markedsfører sine kompetencer, og hvordan de ligesom kan lave en virksomhed på baggrund af det. Ja, lige præcis. Okay. Altså, vi har kommet med et helt jordnært eksempel. Nu har vi eksempelvis en kunde her i dag, som vi har på coaching. Vi har sådan noget coaching med dem løbende, for vi ligesom hjælper dem. Han er en rigtig, rigtig dygtig parterapeut. Altså hjælper par, der er ved at gå fra hinanden, med ligesom at blive sammen og blive lykkelige. Det er jo hans område, og han er virkelig dygtig. Altså, når han får folk ind, så kan han hjælpe folk. Okay. Hans kommunikation lige nu, det er, jeg vil lære dig, hvordan du kan bruge dramatrikanten. Og folk, der er ved at gå fra hinanden, tænker jo, hvad snakker du om? Altså, du ved, og han ved jo måske, det er værktøj, der faktisk kan lykkes for dem, men kunderne forstår ikke, hvad han siger. Så han skal jo ligesom have sagt, okay, hvordan kan jeg sige det her på en anden måde, så de faktisk forstår, hvad det er, at jeg kan hjælpe med. Og det er det, vi hele tiden prøver ligesom at hjælpe vores kunder med at oversætte deres nørderi til noget, som kunden forstår, så de har lyst til at komme til dem, og så bygge nogle systemer omkring det. Og det er der, hvor vi snakker meget omkring det, vi kalder for funnels og andre metoder til ligesom at få de her kunder til at så reagere. Kan du måske koble nogle få ord på det her med funnels, og nu nævnte du også, altså kommunikationen er jo egentlig en rigtig stor del af det. Ja. Men kan du måske bare lige kort forklare lidt om funnels? Ja, jeg ved ikke, om jeg gør det kort, men jeg vil godt forklare omkring, hvad det er. Altså jeg tror, den bedste måde at forklare det på, det er, at dengang, hvor jeg startede op som selvstændig med min nuværende virksomhed, det var tilbage i 2019, der havde jeg solgt mit bureau og skulle ud og være selvstændig igen. Og på det tidspunkt troede jeg faktisk, at jeg skulle ud og være sådan en form for advisory board mentor for iværksættere og lidt foredragsholder. Det ville jeg gerne ville. Så jeg lavede min hjemmeside, som vi alle sammen gør, min infoside, hvor der står om mig og hvad jeg tilbyder, og hvad for nogle foredrag jeg kan holde, og hvad for nogle iværksættere jeg kan hjælpe. Og så begyndte jeg at poste på LinkedIn og på Facebook og på Instagram, og så trafikken til min hjemmeside. Og hver eneste, jeg skal give, ventet på, der må snart være nogen, der booker det møde. Altså der er ikke nogen, der har lyst til at læse min hjemmeside og booke et møde åbenbart. Og så var der nogle få, der gjorde det, men altså, jeg kunne ikke få gang i det der salg. Og det betød faktisk, at det første år i min nye virksomhed blev en kæmpe fiasko. Altså i min egen optik et underskud på næsten 200.000 og ikke særlig sjovt. Og så begyndte jeg at sige, okay, der må altså være nogle andre måder. Altså det der med hjemmeside, jeg tror, det er ikke... hjemmeside virker stadigvæk, men ikke med den hensigt om at booke møder og få folk til at kontakte en. Og så fandt jeg en old school marketing-gut, der hedder Dan Kennedy. Sådan meget, meget old school, kæmpe overskæg. Og hvis man har hørt om snak, han er virkelig kedelig at lytte på, men han er bare enormt skarp for det. Og begyndte han at læse hans bøger. Og han snakker omkring det, der hedder magnetisk markedsføring, eller magnetic marketing. Altså, hvordan kan man sørge for at tiltrække en kunde? Og det er jo de her funnels. Og en funnel er egentlig en meget, meget simpel hjemmeside, som ligesom er designet på en måde, hvor at en kunde kun får den information, de skal bruge for at kunne tage en beslutning. Og så begyndte jeg at blive fascineret af de her funnels, og det kan både være ved hjælp af webinar, altså et webinar-funnel, man brugte, eller en tekst-funnel, eller forskellige ting. Og så begyndte jeg lige pludselig at knække koden til at booke møder. Og hvis jeg spoler tiden frem bare 2 år til 2021, så det år med nogenlunde samme forretningskoncept,
der bookede jeg over 600 relevante kundemøder til mig selv, hvor jeg havde problemer med at gøre det tilbage i 2019 ikke. Og det var fordi, jeg forstod det her, de her med funnels. Så der var noget vigtigt i det her med at forstå det. Det er stadig svært at forklare med ord, fordi man næsten skal se det, før man kan se, hvad det er. Men det er ligesom en mere enkel måde at få en kunde overbevist om, at de skal booke et møde med din forretning. Så det er faktisk igen, hvor det er, at man snæver, kunderejsen ind med noget meget konkret kommunikation og CTA, altså call to action. Ja. Og det er jo igen, det er også noget, som jeg snakker rigtig meget om i forhold til konverteringsret og så videre. Der nævner jeg tit, at man skal være meget klar i sin CTA, og man skal ikke give den besøgende, for eksempel på hjemmesiden, for mange muligheder, fordi så kan lige pludselig blive en forvirring eller noget, der fører dem et andet sted hen, og hvad er det for noget og sådan noget. Så går det ligesom væk fra fokusområdet, og det er det samme med funnels. Lige præcis. At man ligesom lander på en side, som er meget konkret, og der er ligesom kun én ting, du kan gøre på den her side. Ja, lige præcis. Og det er den handling, som man gerne vil have, at den besøgende skal tage. Det er helt korrekt observeret. Dan Kennedy, han siger i en af hans bøger, som jeg synes er meget genial, han siger, a confused mind always says no. Altså det vil sige, hvis nogen bliver forvirret, så siger de bare nej. Og det er jo den hjemmeside ofte, det gør, for der er så meget information, så mange bliver forvirret, og så er det nemmere bare der med at gøre noget. Jeg smutter igen. Og det er det, en funnel ikke gør, for den er så simpel og så enkel, og som du siger, der er ligesom kun skåret ned til den information, du skal bruge, og den call to action, du skal bruge for at kunne gå videre. Og det er det kan. Ja. Fantastisk. Og det virkede så, kunne man så høre. det var det, der virkede for mig selv, og jeg begyndte at bruge rigtig mange møder til mig selv, flere end jeg kunne håndtere, så jeg var tvunget til at ansætte Kim, som så også blev partner i forretningen senere, for jeg kunne undvære ham, men jeg sad jo på et tidspunkt, altså det kan jeg stadig huske, at jeg sad jo og havde møder, altså så havde jeg en 3, 4, 5 møder hver eneste dag med nye kunder, potentielle kunder. Jeg var ikke så god til at sælge. Havde jeg været god til at sælge, havde jeg omsat for mange flere penge, end hvad jeg kom til at gøre. Så jeg havde rigtig mange møder, og jeg kunne bare se der, at det stoppede jo ikke. Og jeg tænkte, jeg kan ikke nå at hjælpe mine kunder, fordi jeg har møder med nye kunder hele tiden. Og så var jeg tvunget til at ansætte Kim, som blev ansat i selskabet, og hjalp mig med at håndtere møderne, og så kunne jeg stå for kunderne, og så er det gået godt lige siden. Fantastisk. Det er også en fed rejse, kan man sige, at også få Kim med på holdet, og I arbejder så stadig sammen i dag. Ja, lige præcis. Altså Kim er blevet partner, og så har vi jo fået Niels med os, som var en tidligere kunde, som var en af vores bedst performende kunder, som vi også fik ombord for 1,5 år siden, som også så til at blive partner nu her. Det er jo det, jeg godt kan lide. Jeg vil gerne dele procenter ud til dem, der ligesom er de første med på rejsen, kan man sige, og dem, der jeg ikke kan undvære. Og så har vi også Katrine nede ved os selvfølgelig, som står for vores bogholderi og så videre. Så vi er et lille team, og det er også det, jeg ligesom har fundet ud af, at jeg gerne vil. Jeg skal ikke ud og være et stort team igen, fordi i mit bureau, der var vi 20 ansatte, og jeg var direktør. Altså, jeg er ikke god til ledelse på den måde. Jeg er ikke god til at have en stor organisation og skulle håndtere HR og konflikter og den slags ting samtidig med. Jeg vil bare gerne lave markedsføring. Og der er det fedt at være et lille team, hvor vi kan få lov til at nørde i det alle sammen. Og det fortsætter vi også med at være. Så som jeg altid har sagt, vi prøver virkelig at gøre det, vi kan for ikke at ansætte flere. Vi skal se, at vi bare kan holde det til at være os hele tiden. Ja. Jamen, det er også fedt at høre, at du ligesom har fundet ud af, hvad du specifikt vil. Og det var da også samme ved også i OG-Scale. Altså, jeg kan da også huske dengang, hvor vi startede, der tænkte vi også bare, at vi skal ud og... Altså, vi kan det hele. Ja. Og der fandt vi så ud af, at altså, det skal vi altså ikke. Vi skal bare fokusere på det, vi er gode til, og så bare kun kommunikere det, som vi ved, at vi er gode til. Det er det, vi skal fokusere på, så man ikke ligesom har hele den her palette. Og det er også den måde i virksomheden, at vi fandt vores plads, kan man sige. Ligesom du fandt din plads med, at du skal ikke have en stor organisation. Du vil gerne bare have et lille team, hvor I har et stærkt forhold til hinanden osv. Ja. Altså jeg husker, der var sådan en regel, jeg faldt på et tidspunkt. Jeg tror, det er Jeff Bezos, der har sagt en gang. Han har sagt, et team må aldrig blive større, end at 2 familiepizzaer kan mætte dem. Og det synes jeg sådan, det er en god regel på en anden måde, fordi så ved man, at man skal holde teams små. Man kan godt have flere teams rundt omkring, men man skal ligesom sørge for, at det er små teams hele tiden. Ja, okay. Jamen det er da en fed regel. Det skal jeg huske, den her. Kommer du så an på, om det er en 40x40 pizza eller 50x50? Ja, lige præcis. Nu arbejder du jo med små selvstændige og lærer dem op i, hvordan de kan bygge en forretning. Har du måske en case, som du gerne lige vil snakke kort om? Jamen, det kan vi godt. Altså, og der er mange cases, vi godt kan fremhæve. Det er også det, vi gør rigtig meget ud af. Man kan sige, vi er jo i en branche, der er en lille smule broget, hvor der er nogle brodne kar. Så vi går rigtig meget ud af at lægge interviews ud med vores kunder hele tiden, hvor de fortæller deres egen rejse. Og der har vi rigtig, rigtig mange historier. Jeg kan prøve at komme med en historie eksempelvis. Der er eksempelvis en kunde, som jeg synes virkelig har en fed historie. Hun hedder Christine, og det der er med hende, det er, at hun har selv haft hjernerystelse. Jeg tror, jeg ved, det 2 gange igennem livet. Den ene gang blev hun ligesom helbredt for de her senfølger, og den anden gang, der havde hun svært ved ligesom at få det helbredt eller få det helet igen. Så hun begyndte ligesom at opsøge nogle alternative metoder og valgte ligesom at finde en løsning på faktisk at blive fri af sine senfølger. Og fordi hun gjorde det, så begyndte hun ligesom at dedikere tid til at forstå det her emne og uddanne sig inden for det, og har det, der hedder en
hedder det en Ph.D. eller et eller andet, i hvert fald et eller andet meget, meget højt inden for det her, og har i dag lavet et online-forløb, hvor hun hjælper folk, der har hjernerystelse, med at komme med deres senfølger, og har hjulpet rigtig, rigtig mange mennesker, og også skabt en stor omsætning for sig selv på at gøre det, ved ligesom at gøre det her. Og det der med hende, det er, hun er ikke dygtig til markedsføring. Hun er dygtig til at forstå det her med hjernerystelser, men fordi hun begynder at forstå markedsføring og forstå at kommunikere det på den rigtige måde, så kunne kunderne komme til hende. Og det er bare et eksempel på en kunde, vi har haft, og hun er jo gået fra at omsætte for ikke særlig meget for det her emne, til nogle måneder omsætte for plus 100.000. Det kan vi se, fordi hun dokumenterer det til os. Så det virker rigtig, rigtig godt for hende. Vi har også andre kunder, vi har hjulpet. Eksempelvis også Sten, som er softwaremand. Han har været med til at starte nogle softwarevirksomheder rundt omkring i landet, og også haft succes med sine egne. Nu sidder han i bestyrelser forskellige steder og hjælper de her softwarevirksomheder. Og han var jo der måske omsat for et pænt beløb, da han kom ind til os. Men nu har han lige været den første i vores forløb til at vinde det hedder en 500K Award. Altså det vil sige, han omsat for over 500.000 kroner i samme måned. Og kunne dokumentere det. Og kunne dokumentere det jo vores metoder også. Okay. Så vi har mange forskellige størrelser af de her selvstændige. Vi har både de der helt nye, som er, du ved, nystartede, ligesom Christine, men vi har altså også nogle, der er etableret, som er oppe på et højere niveau. Og det er det der med at forstå kommunikation og funnels og så videre. Det er jo ikke bare noget, der får dig i gang. Altså det er noget, du skal blive ved med at dygtiggøre dig inden for at blive bedre til, for det kan tage dig til rigtig, rigtig høje niveauer, når du ligesom mestrer det. Så det er eksempler på 2, men vi har jo nok haft over 500 mennesker igennem vores forløb, siden vi startede det i 2021 nu. Så vi har haft rigtig mange mennesker igennem, vi har hjulpet. Og det er også det, vi kan se, at i vores branche, at der er jo rigtig, rigtig mange spillere i branchen, men der er få, der har været så lang tid, som vi har. Og det er fordi, vi gør os umage om at rent faktisk gøre en forskel. Rent faktisk dokumentere det, rent faktisk vise det. Vi er ikke nogen, der bare lige er her hurtigt for at vise nogle sjove tricks, og så smutter igen. Og så det er sådan lidt det der med, at de også er der. Altså det er ikke bare lige, at man ser nogle videoer, og så skal man ligesom selv arbejde med det. Det er, at de også er der ved siden, altså, og ligesom, hvad skal man sige, finpudser hele tiden, og ligesom guider dem. Altså det vi kalder vores forløb. Der er mange, der ser vores forløb som en del af online-kursusverdenen. Det er vi ikke. Vi er et eksekveringsforløb. Fordi jo, der er videomateriale, men vi sidder også og følger op på dig. Vi er også til rådighed, så du kan få hjælp. Vi gør lige ting rundt om, for at være sikker på, at du får gjort tingene, som du skal. Og det er det, vi gerne vil forsøge at gøre mere og mere. Så vi ser os mere som et eksekveringsforløb, end vi ser som et vidensprodukt, simpelthen. Fordi vi hjælper folk med at eksekvere på det, de burde gøre, når de kommer ind i vores univers. Okay, men det er jo også stærkt, fordi at, man kan lige så godt være ærlig og sige, at der er jo rigtig mange, der snakker dårligt om de her forløb, hvor man egentlig bare ser nogle videoer, og så står man lidt på egen hånd. Og jeg må også godt ærligt indrømme, jeg har selv købt et af dem. Lærte jeg noget? Jo, måske lidt. Men jeg havde også noget viden inden for området i forvejen. Men hvis jeg nu var helt grøn på området, så kunne jeg sikkert godt have fået meget mere ud af det. Men det var igen bare det her princip i, at du får nogle videoer, så skal du bare se dem, og så er man lidt på egen hånd bagefter. Ja. Og det er jo så lidt modsat ved jer, kan man sige, at de også er med ved siden af, ligesom tager dem i hånden og siger, jeg får dem til at eksekvere egentlig på de ting, som de skal, for at kunne forme de her ting og ligesom opbygge sin forretning. Ja, det er også det, vi har fundet ud af. Så man kan sige, noget af det, som vi gør eksempelvis, som jeg tror er anderledes for andre, det er, man kan ikke købe vores forløb. Man skal have en samtale med os, for vi skal også være sikre på, at vi kan hjælpe dig. Så vi afviser folk, altså vi afviser nogen, hvis de kalder og siger, du er ikke klar til det endnu, eller du passer ikke ind, for vi skal være sikre på, at de passer ind. Og så derudover, så de første 3 måneder, så hver eneste uge, hver eneste fredag skriver vi til dem. Så spørger vi, hvad har du opnået den her uge? Hvad er planen for næste uge? Fordi så de er sådan committed til, at de faktisk skal gøre tingene og bruge tingene i virkeligheden. Og det er der, hvor mange kurser, de bare siger, kom ind til os, køb det, og så rører de kun mere bagefter. Og det er forkert, synes jeg, fordi så får du ikke gode resultater for dine kunder. Helt enig. Så ja, nice. Men det er fedt, at de gør det på den måde, og det er jo ligesom også det, som I har committet jer til, kan man sige, og få andre til at committe sig. Ja, nemlig det. Så jamen, det er fedt, stærkt. Lad os sige, at der er en seer, der gerne vil starte sin egen forretning. Har du så måske nogle konkrete råd til, hvordan man ligesom, nogle råd til, hvordan man egentlig kan opbygge sin egen forretning? Ja, altså jeg tror, hvis man vil starte sin egen forretning den dag i dag, der er flere ting, man kan tænke over, men jeg tror, hvis jeg skulle give mig selv et råd, hvis jeg skulle spole tiden tilbage og give mig selv et råd, dengang, hvor jeg gik med en iværksætter i maven, altså så der er helt klart den første, og det er den største kliché, der findes, det er, altså det handler mere om at få startet, end det handler om at starte perfekt. Altså det der med, når man begynder at starte som selvstændig, så begynder man hurtigere at lære ting og forstå ting, og man bliver kun bedre. Så det er ligesom at starte til en sportsgren, starte til fodbold. Altså jo før du starter, jo større chance har du for at blive god, fordi du kan gå til flere træninger, du kan også spille flere kampe og så videre. Det er det samme som iværksætter eller selvstændig, at du skal ligesom sørge for at starte op. Og så tror jeg måske, den anden ting, som er noget af det, som jeg ikke har været så god til i starten i hvert fald, det er, sørg for også allerede fra start af at sætte nogle klare mål for dig selv. Altså du ved, hvor er det, du gerne vil hen. Det kan være et omsætningsmål, det kan være nogle bedrifter, du gerne vil opnå eller andet, men sørg for at sætte dig selv et mål for nogle ting, du gerne vil,
Og så, du behøver ikke vide, hvordan du kommer derhen, men du skal bare sørge for at være klar omkring, det er det her mål, jeg har sat for mig selv. Jeg vil gerne nå det her mål. Så det kan være alt fra at sige, jeg vil gerne være økonomisk uafhængig, inden jeg rammer den her alder, eller jeg kunne godt tænke mig at omsætte for så meget, eller jeg kunne godt tænke mig at vinde den der award, eller andet. Fordi når jeg ser tilbage, så er det også det, jeg ubevidst har gjort undervejs. Altså inden jeg vandt den første award, som jeg fortalte omkring tilbage i Kolding, jeg så mig selv stå med den award, før det skete. Så jeg havde sat mig det mål, og så skete det sjovt nok. Ikke fordi jeg tænkte på det, men fordi jeg arbejdede efter det. Og det samme med awarden i USA, men det var også fordi, altså, jeg er gået efter det. Det samme med de forretninger, vi har skabt. Jeg vidste, det ville ske. Så sørg for at sætte nogle mål fra start af, som du ligesom kan mærke, det vil jeg gerne. Du vil ikke vide, om du kommer derhen, men du skal bare vide, at du gerne vil derhen. Fordi så gør det meget nemmere. Så jeg tror måske, det er sådan nogle af de klichéer, og det er nok det, som vi alle sammen vil sige i branchen, men det er de to ting, jeg synes, der er nogle af de vigtigste at gøre. Altså få startet, og så ligesom få startet med en ambition om, at der skal opnås et eller andet. Fordi der er også mange, der får startet op, som aldrig kommer videre, end at de bare er en lille selvstændig, fordi de får sat de mål for sig selv. Jeg kan også huske, dengang jeg studerede tidligere, der ville jeg også starte et fitnessbrand. Og der kan også, altså jeg kan også godt huske, jeg nåede kun til det punkt, hvor jeg bestilte samples hjem, og så døde den lidt der. Og jeg tror helt ærligt, at det er fordi, jeg har haft en lille frygt inde i maven. Altså sådan, at turer jeg nu det her, og så videre. Men så gik der jo sådan noget tid, og jeg kom på bachelor og så videre, færdiggjorde den. Og så jeg har altid elsket marketing. Jeg har også arbejdet med marketing, altså inden jeg læste. Jeg har så også haft jobs med det tidligere og så videre, men jeg har altid haft en drøm om, at jeg gerne vil starte mit eget. Og der fik jeg bare samlet mig selv. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg bare lige modnede lidt, eller havde tænkt lidt over tingene og så videre, og så har jeg bare tænkt, okay, nu springer jeg altså bare ud i det. Ja. Og det er jeg også glad for, at jeg gjorde dagen i dag. Så det er også helt klart det der med, at man bare skal ture og springe ud i tingene også nogle gange. Fordi lige pludselig, når man har sprunget ud i det, og lige pludselig føler sig tvunget, altså der er ikke nogen vej tilbage, så skal man nok finde et eller andet løsning og forme sig med det, altså med den læring, man nu får af den erfaring, man ligesom får af arbejde og være selvstændig og alle de her ting, der ligesom følger med. Helt enig. Jeg tror, det var Martin Thorborg, han sammenlignede det engang med, at det at blive iværksætter, det svarer til at stå på 10 meter ved dem. Og jo hurtigere du hopper, jo lettere føles det. Men hvis du står og kigger ned på vandet, jo længere tid du står og kigger på og overvejer at gøre det, jo sværere bliver det at tage det spring. Så det er vigtigt at bare gøre det. Altså du ved, lidt ligesom at jeg var taknemmelig for min far, han skubbede mig ud i iværksætter. Han skubbede mig ned fra vippen jo, kan man sige. Ja, lige præcis. Og det gjorde det bare nemmere, end at man står der hele tiden og tænker, skal ikke, fordi så er det svært. Ja, altså jeg tror også, dengang hvor jeg overvejede, eller var i gang med at starte mit eget fitnessbrand, hvilket jeg ikke har gjort, da jeg droppede den idé. Men der er det nok der, hvor jeg stod på 10 meter ved dem, og har bare kigget der i alt for længe, og ligesom har fået den her frygt for egentlig at springe ud, og så aldrig gjorde det. Lige præcis. Og så var der så anden gang, og det var der, hvor jeg tænkte, nu laver jeg bare en bombe, altså jeg skal så skal jeg bare i det vand der. Jeg skal bare ned i det vand der. Og nu er jeg så her i dag, og jeg er utrolig glad for, at det er et valg, jeg har taget. Ja, så. Det forstår jeg. Men og så har jeg også lige et spørgsmål i forhold til software faktisk, fordi at nu nævnte du Captino. Har du måske et yndlingssoftware eller værktøj, som du bruger rigtig meget? Ja, et yndlingssoftware. Som ikke er Captino. Jamen, Captino vil jeg selvfølgelig sige, fordi det er jo vores eget. Har jeg ellers et yndlingssoftware? Jeg så tænker på, om der er noget software, jeg altid har brugt. Altså, jeg er faktisk ikke så tech-savvy. Der er mange, der tror, jeg er mega tech-savvy, og har alle mulige sådan underground, ekstra gode softwares. Det har jeg ikke. Altså, hvis jeg skal tage et værktøj, der har fulgt mig i hvert fald i de 10 år, jeg har været iværksætter, nok 11 år, så er det et to-do-værktøj, der hedder Todoist, som jeg altid har brugt. Jeg har skrevet alle mine tanker ned i, og noter og to-dos og sådan noget. Og det er bare fordi, at jeg tror måske, det der med produktivitet som selvstændig, det er nok afgørende for mange af os. Men jeg har ikke noget sådan vildt software ellers. Okay. Det kan godt være, jeg synes bare lige, det var bare et spørgsmål. Jeg tænker, det kan godt være, at du havde et eller andet software, som... Hvad er dit yndlingssoftware? Casino? Det er det nu. Ja, altså software, det ved jeg, altså vi arbejder jo med alverdens ting. Ja, det kunne jeg forestille mig. Der er sådan lidt forskelligt, men det er ikke fordi, jeg har et software, hvor jeg tænker, altså det er bare noget, jeg elsker at være i, men det er bare effektive ting, der bare gør ens hverdag lidt lettere. Ja, nemlig. Men jeg tror ikke, jeg har noget. Altså, jeg tror nok, man kan sige, jeg tror faktisk godt, man kan tillade sig at sige ChatGPT egentlig som AI, altså dejligt nemt. Også rart at snakke med og sådan. Jeg har faktisk prøvet at have en dialog med den. Ja, det er det. Også man lige sådan, det er lidt spøjst. Og det er fordi, jeg så en TikTok, hvor det var, at
eller var det nej, det var Anders Hemmingsen, tror jeg, hvor det var, at han spurgte den, jeg ved hvad det faktisk siger. Lad os bare tage den en anden gang. Alle dem, der har været på Anders Hemmingsen, de ved godt, hvad jeg snakker om. Vi vil sikkert tage den med i podcasten. Så som det aller sidste spørgsmål i dag, er der måske en vane eller en rutine, som du tager meget seriøst? Det er noget, som du, hvad skal man sige, sådan noget, dyrker? Ja. Altså, jeg er meget eksperimenterende, kan man sige. Og jeg tror også, jeg har respekt for, at man er forskellige steder i livet, så man kan ikke altid bare gøre de samme ting altid. Og det opdager man særligt, når man får børn, at pludselig så ændrer ens natterutiner sig, og aftenrutiner, og vågne på forskellige tidspunkter af døgnet, og sådan nogle ting, så man ikke altid gør tingene. Så lige nu eksempelvis en vane, jeg er glad for på nuværende tidspunkt, som jeg har haft de sidste 2 måneder, måske 3 måneder, som jeg også kommer til at fortsætte med, så længe at min rytme er, som den er lige nu, det er, at jeg hver eneste morgen står op klokken 5, og så bruger jeg den første time på alt det, jeg egentlig ikke synes er det mest spændende på arbejdet. Det vil sige, at fra klokken 5 til 6, der sidder jeg og får klaret sådan noget kundesupport, jeg får klaret at svare mails, og jeg får klaret at lige svare på de sms'er, eller sådan, der var kommet dagen før. Du ved, alle de her praktiske ting. For så når min arbejdsdag starter klokken 8, når jeg er på kontoret, så er det kun de sjove ting, der er tilbage. Alle de kreative ting, alle de ting, jeg synes, der er sjovt. Så det der med at starte dagen, altså med at stå op, og så få lavet de der ting, som er mindre kreative og meget administrative, det er det fedeste, for det betyder bare, at jeg har den fedeste arbejdsdag, når jeg møder ind. Så lige nu er det en vane, jeg er glad for, eksempelvis. Jeg skal tænke på, om jeg har andre ting. Jeg tror, det er nok den, der topper lige nu. Okay, jamen det er jo også en sund vane, kan man sige. Ja. Det påvirker nok ens arbejdsdag og gør det lidt mere positivt, hvis man kan sige det sådan. Ja. Ja, jeg tror ikke engang selv, jeg har nogen specifik vane som sådan. Jo, altså om sommeren, der kan jeg godt lide at tage et koldt bad om morgenen, men om vinteren, der kan jeg ikke lide det. Så det er ikke fordi, jeg sådan har nogle rutiner som sådan. I hvert fald ikke, at jeg selv lige er bevidst omkring i hvert fald, som jeg tager meget seriøst. Der er jo folk, jeg har nogle meget specifikke rutiner, ligesom, nu nævnte vi fodbold tidligere, og det er ligesom fodboldspillere har en eller anden specifik rutine, inden de tager ud og spiller en kamp. Men så det er sådan lidt, der din rutine, det er at tage... Ja, lige nu. Jeg har lige fået et isbad også, som jeg ønsker, at der fra 5 til 6, og så klokken 6, inden jeg går ind i det rigtige bad, så jeg ønsker, at de gik ud i isbadet og dyppede mig, og så gik ind igen. Men det er lidt tarveligt, at jeg har fået en julegave. Og lige nu er der jo minusgrader om natten, så jeg synes, det er lidt hårdt at starte med minusgrader. Så jeg har været i den 2 gange, og så tror jeg lige, at jeg har givet mig selv en pause og sagt, okay, nu skal jeg lige vente til det bare lige er måske 5 plusgrader om natten, så tror jeg har en chance igen. Ja. Men jeg skal altid starte et sted, så det er bare at tage stille og roligt. Ja, isbad, det er faktisk ikke rigtigt. Jeg tror, jeg prøvede det 1 gang, men ellers så har jeg ikke. Men man kan godt sige, at det er jo lidt en trend nu jo. Ja, men det skulle være sundt og sådan noget. Nu er jeg mange af familien, der gør det, og begge mine kollegaer gør det også, så jeg er lidt tvunget til at komme med på den, men jeg synes, det er lidt hårdt endnu. Ja. Sådan er det jo. Der skal jo også være nogle udfordringer udenfor virksomheden også jo. Men ja, jeg tror faktisk, at det var det. Og ja, det er faktisk vores allerførste podcast episode, og jeg synes faktisk, det har været fint nok. Jeg håber også, at du synes, at du fik noget med herfra, hvor vi har Kasper med på besøg. Men ellers så vil jeg sige tusind tak, fordi at du så med. Følg gerne med, der skal nok komme nogle flere videoer. Og tusind tak til dig, Kasper, fordi at du vil være med på min allerførste podcast episode. Og ja, jeg håber også, at du synes, det var forholdsvis sjovt. Ja, super god oplevelse. Det er rigtig fedt, ja. Okay, det er godt at høre. Men ellers så vil jeg sige tusind tak, og så tænker jeg også, at vi snakkes ved. Det gør vi. Og ja, jeg skal lige huske at sige, I kan følge Kasper på LinkedIn. Jeg skal nok smide et billede af hans profil op, så kan man finde ham derinde. Og eventuelt også et link ned i beskrivelsen. Så fedt. Yes, og man kan selvfølgelig også følge mig derinde. Ja. Vi ses!